Hej. Jeg har simpelthen fået besøg af min gode ven, der hedder Niels Krøgaard. Og anledningen er, at Niels jo lige så mange år, som jeg nærmest kan huske, har gået og anbefalet den her Maximum Entertainment. Og grunden til, at Niels står i dag, det er for at fortælle, hvorfor det egentlig er, han anbefaler, så I også skal høre det. Og så er der altså også kommet en 2.0 version, som vi også lige skal snakke lidt om. Niels, forklar mig lige. Hvorfor er det, at du taler så ualmindelig varmt om Ken Webbers bog? Det gør jeg, fordi det er en bog, der ligesom vender situationen 180 grader. Også tryllekunstner, vi er utrolig fokuseret på tricks, hemmeligheder, hvordan ting fungerer. Bogen tvinger en metodisk til at se på ens show, på ens måde at performe på fra publikums optik. Så den går ind og optimerer alle de steder, hvor man som tryllekunstner normalt ikke vil tænke. Så med udgangspunkt i det repertoire, man har nu, kan man simpelthen se på det? Det kan du. Altså, du kan tage et eksisterende show og gå ind og metodisk arbejde den igennem. Jeg brugte den selv ind op her for 6-7 år siden, da jeg skabte mit tankelæsershow. Og simpelthen fulgte slavisk hans tanker. Helt fra at skrive manuskript, det er en af hans meget, meget vigtige pointer, at i stedet for bare at gå ned til dig og tage nogle tryllenumre ned fra hylden og modellere et show ud fra det, så sætter man sig ned, og så tænker man så om, hvordan vil du gerne røre dit publikum? Hvilke følelser vil du gerne aktivere i et publikum? Hvilke stemninger skal der være? Hvornår skal folk grine? Hvornår skal de være stille? Hvornår skal de klappe? Og så tænk, hvilken effekt kunne passe ind på den dramaturgiske kurve? Og så skrive et manuskript til det. Simpelthen ord for ord. Skriv manuskriptet. Måske optage sig selv. Det anbefaler han også. Så man ser sig selv. Det er en meget, meget svær proces at se sig selv. Og se, hvor man fejler, og hvor man taler forkert. Og så hele tiden skære ind til benet. Jeg har snakket meget omkring den her bog, og måden det der med at skrive manuskript på, om det ikke begrænser en. Og der er mange, der tror, det tager... Det er spontane, og det der med, at der er nogen, der improviserer meget, om det ikke tager det ud af showet. Og det vil jeg altså mene, det gør det ikke. Hvis du har et manuskript, som du hele tiden kan falde tilbage på, så har du netop mulighed for at improvisere, når der opstår en eller anden situation i showet. Men du kan hele tiden falde tilbage på dit fundament, på dit manuskript. Eksempelvis, hvis du har... Jeg har flere gange prøvet at have haft et publikum, som er udfordrende, der prøver på at rive dig ud af situationen. Og så kan du godt lade dig rive med. Men du ved, du kan altid komme tilbage på sporet igen. Ja, det er en tryghed. Det er en tryghed, ja. Klar fordel. Hvem anbefaler du bogen til? Er det til den professionelle, eller til... kan den også bruges til close-up tryller, eller er det mest til sceneshow? Eller? Altså, Ken Webber, han er jo både tryllekunstner og tankelæser. Han arbejder meget med tankelæsning også, og det er også derfor, jeg kom ind i hans verden. Kan bruges både til trylleri og til tankelæsning, men den kan også bruges som close-up tryller. For at komme et eksempel til close-up tryllerne, hvis de kigger på det her, prøv så at kigge ned på jeres hænder og se, hvor flotte er jeres hænder egentlig, hvor pæne er jeres negle, hvor velplejet er de. Det er ikke noget, man normalt tænker over, men det er jo faktisk det, som publikum de ser. Så det er altså, hvis du forestiller dig en eller anden situation, du er vanvittigt dygtig til mønter eller til kort, men dine negle, de bare ligner noget, der er forfærdeligt, ikke? Og du ikke selv tænker på det, det skaber altså en dårlig oplevelse hos publikum. Så bogen tvinger dig metodisk 180 grader rundt, kig på dig selv fra et nyt perspektiv og se, hvordan oplever publikum dig som entertainer, og hvordan optimerer du den situation. Super interessant. Og der er mange idéer i den. Altså, jeg kan huske en af de ting, som jeg ændrede ved mit show i sin tid. Jeg ændrede mit kostyme fra et sort jakkesæt til et blåt jakkesæt. Og opdagede en markant ændring i folks oplevelse af mig. At jeg var simpelthen for dyster, for mørk i et sort jakkesæt. Mit show blev bedre. Publikums oplevelse af mig blev bedre, da jeg skiftede til et blåt jakkesæt. Og alle sådan nogle små, subtile ting er den inde omkring. Hvordan kan du blive et godt menneske at være sammen med som entertainer? Han arbejder meget med det her begreb med at være lovable and likable. Og han kommer med et super godt eksempel med, hvordan kan det være, at sådan en som Darren Brown er lovable and likable, og sådan en som Max Maven ikke er. Altså, han er også en super dygtig mentalist og en tung tænker. Han har bare ikke fået den der internationale succes, som Darren Brown har, fordi han er så dyster, som han er.
Og han påstår faktisk i toren her, at efter han omtalte det i etteren, så har Max Maven ændret attitude og blevet et mere kærligt menneske. I hvert fald folks oplevelse af ham er mere kærlig. Så den er kraftig anbefalesværdig. Ja. Og hvad er forskellen på for dem, der nu sidder? Ja, så det skal sige, jeg har læst den har jeg læst tre gange, tror jeg, og har brugt den som et værktøj. Det er en bog, jeg hele tiden vender tilbage til. Og arbejder med både med eksisterende show og med nye ting. Så da toren kom, så noget af det første, jeg gjorde, det var også lige tjekke, hvad er der noget nyt? Og der er altså 75 sider i den nye, som der ikke er i den gamle. Hvor de sider er puttet ind, det er svært at sige, fordi det er nogenlunde den samme præmisse, den samme opbygning i bogen. Men der er rigtig mange referencer til folk, der har tilbagemeldt på etteren, og så tager han de emner op løbende gennem bogen. Så selvom man har etteren, så vil jeg faktisk sige, at turen det er stadigvæk et godt køb, fordi det er så vigtigt en bog, som det er. Okay. Tak, og med den anbefaling, tak til Niels, fordi han kom forbi. Velkommen.